vil gerne prøve den her. Vil du godt prøve den der kører op? Jo. Ja? Jo. Du er godt nok modig. Jeg er lidt prøve. Ja? Nu er den færdig. Mhm. Sådan så vi kan komme op og se. Jo. Ja? Færdig. Ja. Den er nok færdig. Tror du, den her vej, man skal gå op? Nej. Jeg vil gerne prøve her. Ja. Jeg vil gerne prøve lige to kilo. Prøv lige at se det her. Jo. Er der samlet noget Lego der? Jo. Er du ude at flyve? Jo. Hva? Jeg vil se det. Ja. Sejt var der, August. Jeg vil se den flyvetjen. Ja, skal vi gå derover? Kan vi kigge det? Ja. Jeg vil få fingrene. Ja. Se. Ja. Jeg vil prøve lige bilerne. Ej, ja. Ej, hvor sejt, hva? Ja, lige derind, ja. Så tror du, så den kan komme under? Jo. Ja? Det er flot. Ej, hva? Hvad ser jeg, August, kommer den ud? Karate! Ja! Ja, prøv at se det rygende skib der. Og se bussen. Ja. Ja. Og der er bare en brandstation. Kan du se det brandstationen deroppe? Nu skyder den med vand. Der er brand. Ja. Og der brænder op i træet. Åh, oh, der kom den. Ja. Ja. Er det lige sejt? Ja. Alle tingene. Prøv lige at se det tog, der kommer der. Så tager den lige menneskene med på stationen der. Og så kører den videre. Mm. Sejt, hva'? Det kunne ikke blive bedre. Wow, August! Husk med to. Står du og venter på, at den kommer tilbage hertil? Ja. Kan se, så holder den derovre. Sammen med det andet tog. Øj, kæmpe skib, hva'?
det er også langt. Ja, kæmpe langt. Oh. Ja. Hvad skal vi hen og kigge på? Det ved du ikke. Skal vi gå herop? Prøv at se, der er sådan en kæmpe helikopter herop. Prøv lige se den der helikopter. Der er dernede. Jeg vil gerne prøve at køre her i Legoland. Ja. Jeg tænker på Legoland. Ja. Du vil gerne ud og køre? Okay. Hvor man kan køre hen? Du har her i Legoland. Ja, må vi lige finde det. Ved du hvad? Hvis det er, at... Prøv at se, der er sådan nogle biler herhen. Man kan køre rundt i safari. Hmm? Kan I se? Og sådan nogle biler derhenne. Ej, hvor sejt, August. Det er sådan en hel by i Lego. Ja. Det er lige der. Ja. Sejt. Man byggede et helt hus af Lego. Ja, lidt sejt. Prøv at se, der er sådan nogle jeep, man kan køre i. Vil du godt køre sådan en? Ja? Du ser, skat. Skat, August, skal herhen. Det herhen, så går man ind der. Kan du se det? Ja. Mm. Jeg tror lige, vi skal ind og køre i Jeep. Ja. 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 Og skal vi køre i den der, August? Jo. Den der? Hey? Jo. Hej du. Hej. Hej, jeg er klar. Ja, det kan du tro, vi er. Ah, skal du derhen? Går du derop, skat? Ej, det er fint, det er fint. Hvad skal du? Så kører du. Så kører du mig og Ole. Er I klar? Er klar? Kører du? Er klar? Så kører du, August. Det går her, ja. Ja. Ja.
du stoppede en kat? Ja, du sagde stop. Ja, og så stoppede den. Det var sørme godt, skat. Sådan. Godt.